Pas på ikke at blive tået ned. Tak. Det er da utroligt, den lander på hjulene hele tiden, den lille elbil. Godt. Der kunne lige have givet mig det sidste skub, det er ikke Palle. Nej, nå det nu. Kom så, Palle, ja! Hurtigt at gå! Ej, jeg er så godt! Der er virkelig glat dernede bag det der.
er langt derovre. Så lige før øjnene, der er luften halv. Og det er godt, det der kører. Kør det der, Palle. Det giver ikke mere. Hvad nu? Jeg kan det hvor er det vildt, det der, Palle. Nej, wow. Nej, så rammer jeg dækket. Jeg ved det der. Wow. Så kom ind og dæk dernede. Far, den er ved at gå død. Det går godt, Niels. Far, den er ved at gå død. Nej, fuck. Det var hjælp. Hvad er det? Taxi. Jeg tror, min fartmåler er lidt optimistisk, Thomas. Hvad viser den? Den har sagt, at jeg har kørt 116. Nej, det tror jeg. Det tror jeg er lidt optimistisk. Den på Thomas, Palle. Jeg synes, det gik bag. Der ligger der et dæk der. For helvede, se nu er beslaget, hvor vi så på derovre. Nå ja, det dernede har jeg haft siden, ikke? Men nu er det bare en pæk. Det er mere tangen, jeg tænker på. Ja, jeg kan ikke høre, om den stadig kører. Det gør den. Jeg tror, jeg skal justere den. Den tog flere omdrejninger i går. Ja, det gjorde den. Det er hvad klokken er ved at være. Det er også Formel 1-dag. Ja. Og fødselsdag er der en, der har. Jeg skal køre herfra. Og jeg måler fødselsdag i dag også, ja. Ja, der er 1,5 time til, der kan sagtens nå at ødelægge. Hold op med det. Nej, der er ved at blive rigtig glat nogle steder.
Palle. Og Christian eventuelt. Ja, så sender han lige en støvsky op, og så kører han, du ved, så vi får sand i øjnene og sådan noget. Det er Palle, det der. Så kender vi ham igen. Det er fair play, som Palle kender det bedst. Undskyld, Palle! Nej, undskyld igen! Ej, hvad laver jeg? Og jeg er ved at køre ud af banen. Man skal sgu lige sørge for at holde øje med en, for lige pludselig sådan stukken af, dog. Ja, nogle gange så triller de an. Hvor fik jeg taget det lækkert her. Nej, noget. Jeg fik dig, Palle. Jeg fik dig. Nej, hvad laver du? Jeg ved det ikke. Prøv at se Møllers. Ja, den ligger fint. Det kan være, at bagefter skulle, hvis de andre vil have det elløb, så kan vi andre stille os ude. Ja, for fanden. Ja, fordi jeg kan da godt forstå, at de ikke vil på banen med det. Det er hvad? Ej, det er kraftedeme farligt med de plader her, mand. Ja, de er blevet for glatte, ikke? Så stod lige under, når det regner. Ja. Så skal vi da lige give dem en skrue. Sådan! Så er det bare katten efter musen. Det gør det godt. Og du går hurtigere, end jeg gør her, jo! Åh, helvede, Palle. Det kunne bare helt godt. Eller en siger mig, jeg har hold kæft, jeg har ramt Ja, det gør man ikke. godt. Det er da også en ny rekord. Nej, det gør man i starten, Møller. Bare vent. Ej, den er også lidt svær afstandsbedømme nogle steder, ikke, Møller? Der er ingen tvivl om, Palle, at du går hurtigere ned ad langsiden, end jeg gør. Ja, lidt godt, hva'? Ja.
Nej, ikke igen. Damn it. Nå, der er... Så tog det er fedt, det der, det er. Fuck, hvor er den nice. Koster faktisk kun et par 100 kroner. Han nu rykker en bil fra hinanden. På DX, på DX, sådan ja. Så kan du købe knallerthorn og alt muligt til Hansen, eller bilhorn, eller... Du kan faktisk også få dem til ham til at programmere den, så han spiller sådan en tjener, der vil have mere øl eller et eller andet, ikke? Kom nu ned. Nej, hvor er det godt, det der Palle! Hold kæft, hvor var det... Ah, der røg jeg også ud. Det var godt. Det overhæng, ja. Vi kan hver sving. Det er Store ekskavator bagpå. Den kan slet ikke få fat. Det er meget tørt og støde, ikke? Den dernede. Jeg drejede ind af, og så gav jeg den lige på gas, så røg jeg ud i hegnet igen. Jeg var lige kommet ned fra hegnet. Det er lige snart dreje, så skøjt der bare under sig selv. Så venter vi på dig med. Jeg er nok ikke så langt med. Jeg kan godt mærke, at rutinen mangler lidt efter halv år. Rutinen, Den lille der, det giver altså bare ikke den samme rutine. Nej. Den er rimelig tilgivende. Du skal lige have ham med op. Det er ikke engang brems. De dæk ikke engang brems, mand. Og fedt. Ej, det var en god bane, vi havde gennem før her. Jeg kan heller ikke se ham. Nå, jeg kan høre ham, jeg kan ikke se ham. Nå, der er lige efter hoppet. Hvor bag ved hoppet er. Men altså, ved at blive meget fed, den der chikane alligevel. Der når man ligger 2 igennem den, ikke? Ja. Ej! Røg rundt. Nej, det gør jeg. Fuck, man.
mand. Så havde jeg sgu haft dythorn på. Dyt! Ja. Jeg må prøve at købe sådan en selv billig horn, når jeg har dem sammen. Så drej det kameraet, Palle. Nej! Og så er jeg lige drejet kameraet væk, ikke? Gas forud! For helvede, man bliver aldrig voksen, det er helt sikkert. Det er bare her. Det er pisse funny, det her. Så kan det den helt tryk ned. Er det? Helt i hul. Han er helt ude af bakken hernede. Hjemme. Man kan lige se hjulene. Nå, dernede. Nå. Jeg kan godt forstå, at du bliver hurtigt træt af den, hvis du kun har LVI-batteri. Ja. Og den er ikke til at styre. Jamen det der 60-cellet, ja. Nej, 60-cellet lige. Nej, LVI-batteriet. Ja, det er fuldstændig... Du kan slet ikke. Jamen, og det var det eneste, jeg købte den med. Og jeg kunne ikke programmere den eller noget, vel? Nej, det var håbløst. Ja, egentlig så kan man bruge LVI, og så bare kunne programmere den til et eller andet max, jo ikke? Jo, programmere den ned. Det har Niels vel også gjort, tror jeg. Og så holder batteriet vel bare det længere. Altså, så har man det mere saft, ikke? Eller... Ja, det er godt, det der, Palle.
Ej, ja, kom så! For helvede, jeg får hele jeres stillads til at falde sammen, bare når jeg står og hopper. Det var satans Palle, du er hurtig dernede, du er. Jeg er nødt til at blande den vende. Jeg håber på den vende. Det gjorde den så ikke. Jeg tror også, at jeg kom støvn i mit horn. Det er ikke altid, det virker nu. Jeg er simpelthen det. Yes! Nej! Helvede Palle, jeg er det godt det der! Ej, hold op! Kom nu! Nej! Han må du vente på mig, Balle. Det er nederen, jeg skulle til at bede dig om det. Yes, jeg er med. Hvad? Jeg er nær hoppet ned det år. Det gør, hvis det går ud over. Og skulle jeg køre ind og tanke op igen? Wow! Sæt, den tog jeg ikke, den lille lån. Jeg tror, jeg skal ind og tjekke. Ja, jeg tror også. Måske børst luftfilter. Hold kæft, det har været fedt det her, Thomas. Ja, det var sjovt. Kæft, det var fedt.
fanden skete der der? Hvordan endte du derinde? Men jeg kørte lige og røst ikke drejningen lige sammen. Drejede lige 90 grader rundt. Tak. Er det Max, det der? Ja, den ringer ikke ud i min, nej. Så vil jeg give dig ret i, den lyder som om, den lyder ikke som om, den ringer helt ud. Nej. Er det udstødningen? Ja, det tror jeg. Og så justering selvfølgelig, ikke? Hvor vildt, at det kan gøre så meget som udstødninger. Så man ikke kommer af med nok. Ja, det kan simpelthen ikke komme. Der har en kæmpe udstødningsport, den her motor også, ikke? Har den det? Ja, kæmpe. Jeg synes, den ringede lidt mere ud i går, men jeg tror, jeg måske har druknet luftfilter nærmest i olie, så den ikke rigtig kan hive det igennem, ikke? Kom op og hænge. Kom nu! Jeg har ikke set noget. Jeg snart er nødt til at... Nej, det går ud fra rækkevidde. Anton! Giver du lige skub min ud? Nu kigger jeg over på din. Jeg må investere i en ny motor. Så er tonen lagt, Perle. Nej, jo, ja. Hvor så hopper.
Nej, fuck! Så. Yes! Kommer med på den. Hvad fanden skal du i der? Åh, der røg den sgu da palle. Okay. Så er det klar. Ej! Lige på maven. Du skulle have haft højt gassen på. Ja. Og lavet backflip. Sådan. Stube. Stube. Det er så fast, det er du hopper. Når jeg kommer kørende med swing, det var bare dyrt i bagkofanger og diverse plastikdele. Så vil du gerne have det. Og så går den ud. Løb tør. Ui! Ej, det var tæt på. Og jeg bliver helt... Den har ikke julesider inde under, den siger jo ikke, før vi så gør den med mine monster der, den er noget andet. Ja, det går meget bedre at skille monsteren. Vi har oprettet det her... Nå, vi skal lade være med at gøre det med den her. Den er vist ikke helt... Nej, du får væk på den anden jul. Den får for meget. Ja, du havde næsten fat i den der, Thomas. Fik den vippet fremad, ikke? Bare have lidt mere tilløb. Ja. Ja, sådan. Det var sgu godt, Anton. Sådan! Ui! Var det ikke frontflip? Den, Thomas, den lavede sgu da frontsalto, for du bremsede, ja. Så det var ikke et backflip. Så er det fuld skrue, så er det baglæns, ja. Men frontflip er sværere, meget sværere jo. Det var satan. Det kunne jeg ikke. Det bliver dyrt i bilen.
Prøv lige på den slags bil igen. Ja. Jeg lå jo på sammen med Itten og Gården, og de sætter ud af bagover, så bremser du, ikke? Ej, du bliver gas over den bagover. Og hvis du bremser, så stykker du ja, ned med skuden, så gør det. Sådan! Sluk den! Hold den på udstødningen! Sluk den! Hold på udstødningen, hold på udstødningen. Der tror jeg, at gassen satte sig. Tror jeg ikke. Thomas, han plejer at lave det jo. Der kører han henover. Så er han bare helt vejen henover.